Multibiopsy, vi er en startup virksomhed, som der gerne vil løse de problemer, der er inden for vævsprioritering-domænet på hospitalerne. Vi er en virksomhed, som der består af både klinikere og ingeniører, og som der sammen prøver på at skabe nogle løsninger, som der gør hele den her procedure nemmere for klinikerne. Vævsprioritering det er en af de vigtigste måder, hvor man kan diagnostisere kræft, men der er mange udfordringer inden for domænet. Ved lungebiopsi-proceduren der er der meget høj komplikationsrate, og nye radiologer, som der for første gang skal tage en biopsi, skal gøre det på en rigtig patient, da der ikke er noget high fidelity træningsudstyr. Af den grund der vil vi gerne lave en træningsdukke, som kan træne radiologer og give dem større erfaring, inden de skal tage deres første biopsi. Forud for projektet der stod med den problemstilling, at vi havde en rigtig god idé, samt en velfungerende prototype. Men for at vores prototype kunne blive et reelt produkt, som der kunne benyttes ude på hospitalerne, så havde vi stadigvæk en del udviklingsarbejde, vi skulle lave. Vi havde en masse materialer, som vi har arbejdet med, som der af den ene eller den anden årsag ikke var helt optimale. Nogle af dem havde ikke de rigtige sådan mekaniske funktionaliteter, og andre så forkert ud på CT-scanneren i forhold til det billede, radiologerne er vant til. Og vi løb ind i lidt en vidensbarriere, i det vi manglede viden omkring materialer og 3D-print, som vi ikke havde internt på tidspunktet. Vi valgte et MADE-projekt, fordi vi stod med de her udfordringer med manglende viden. MADE-projektet gjorde, at vi kunne sætte os sammen med en god vidensleverandør i Teknologisk Institut, som kan hjælpe os videre med de konkrete problemer, som vi havde, og hjælpe os med at erhverve den viden, som vi manglede inden for vores virksomhed. Under projektet der er jeg kommet frem til mange af de svar, som vi ledte efter inden projektets start. Vi er kommet frem til, hvilken teknologi vi skal bruge til at producere de her bronkoblodkartræ, som indgår i de lunger, som der er i vores træningsmodel. Samt så har vi sammen med vores vidensleverandør lavet en ny støbeform til at støbe de her lunger. Og vi har fundet frem til en produktionsmetode, hvorved at vi kan justere på kontrastniveauet af de materialer, som der indgår i vores træningsdukke, så det giver det korrekte billede i CT-scanneren. Efter projektet så bliver det næste skridt for os at arbejde videre med at producere nogle af de her støbeformer, vi skal bruge til de forskellige materialer. Vi har fundet frem til, hvordan vi gerne vil støbe knoglerne, der indgår i vores anatomiske model, men vi mangler at lave støbeformen. Samt så er der stadig lidt materialearbejde i at finde det rigtige materiale til muskelfedtvævet i vores træningsdukke, og vi skal finde frem til en måde, hvorved vi kan producere træningsdukkerne igen og igen, uden sådan de store omkostninger og tidsspil. Jeg vil anbefale et MADE-projekt til alle de virksomheder, som der står med en konkret problemstilling, som de ikke kan løse internt i virksomheden, hvor de simpelthen mangler erfaring inden for lige præcis det problem, eller hvis der er virksomhed ønsker at erhverve sig ny viden omkring et bestemt domæne, så vil det arbejde sammen med en erfaren vidensleverandør også kunne give stor værdi inden for virksomheden.